Jeg hedder Sofie Stougaard, og jeg er instruktør på Kærlighed og andre katastrofer, som vi jo har lavet heroppe i Helsingør. Når man laver et drama, så gælder det jo meget om at finde nogle yderpunkter i livet, og der har vi jo prøvet at spide tiden. Vi har prøvet at tænke, hvad er det, der er en tendens i den her tid i forhold til at være mand og kvinde. Kvinderne bliver stærkere og stærkere. De vil have mere og mere kontrol, ikke bare i hjemmet, de vil også have det uden om hjemmet. Hvordan presser det manden? Hvad gør det ved manden? Kan det nogle gange sparke manden, som ofte er drengerøv i gåseøjne eller teenager helt op i 40'erne, hvordan kan det presse ham maksimalt? Og det er det, vores hovedkonflikt handler om. Vi har lavet den sådan lidt specielt på den måde, man kan sige, at vi har været ude og forelsker os i nogle locations, inden at vi sådan var helt fast besluttet på, hvordan vores historie skulle udspille sig sådan rent visuelt. Vi var meget, meget begejstrede for det, Conventum kunne byde ind med i den her forbindelse, fordi at Conventum ligesom står på en eller anden måde for noget meget grafisk, noget, hvor linjerne er rene, hvor æstetikken er i højsædet, men hvor mennesket på en eller anden måde aldrig drukner i et eller andet yderrum, der vil for meget, netop træder vores karakter meget tydeligt frem. Hvis vi kunne bevare vores kunstneriske integritet, men få nogle mennesker med heroppe i Helsingør, som var villige til, skyde nogle penge i, for at vi så kunne promovere byen, uden at lave product placement på den måde, for det er jo ikke det, vi har gjort. Det er jo kun med i filmen, fordi at det står i manuskriptet. Der er jo ikke blevet lavet senere, som at så skulle vi også promovere, og der ligger nogle penge i det, derfor laver vi det. Det har været omvendt. Vi har haft den her historie, og så har vi set, hvem kunne vi have af sparringspartnere, der var interesseret i at sætte Helsingør på landkortet. Og på den måde har vi, kunne finansiere på en alternativ måde.